En ny undersøgelse viser, at kun 3 ud af 75 elever på ungdomsuddannelser ikke bruger Facebook i undervisningstiden. Hjerneforsker Jo Wegner udtaler, at man bør overveje at blokere Facebook på skolerne. Men på EU Gymnasium mener man ikke, at det er en mulighed. Jamen, jeg synes, det er en forkert holdning. Altså, vi skal jo også som forældre lære vores småbørn, at man ikke kan spise slik hele tiden. Og det er jo ikke det samme som, at vi afskaffer slik i alle butikker. Og så. Vi må lære dem, at man engang imellem skal modstå nogle fristelser, og så give dem nogle andre tilbud. Selvom eleverne skal lære at modstå fristelsen, kan det være svært for mange. Ja, jeg er på Facebook i timen i nogle af timerne, hvis det lige bliver sådan intent for uinteressant, eller så er det fint nok lige at komme ind på Facebook og lige se, om der er sket noget, eller lige skrive med nogen egentlig fra klassen, som sidder lige og skriver, det er sgu lidt kedeligt det her, eller sådan et eller andet. Men hvad gør man så for at undgå, at eleverne ender på Facebook? Jeg plejer at sige til lærerne, at det er vigtigt, at når de forbereder noget undervisning, at de også tænker på, hvornår skal eleverne bruge deres computer, og hvornår skal de ikke bruge den. Og det er en del af jeres tanker, I skal gøre jer, inden I går i gang med jeres undervisning. Her er det oplagt, at man skal bruge IT. Her er det ikke oplagt. Selvom eleverne er flittige brugere af Facebook, er de godt klar over, at det mindsker deres koncentration i klassen. Men hvad mener de selv, der skal til for, at de dropper Facebook? Hvis nu skulle vi droppe Facebook i timerne, så ville det være, at undervisningen var rigtig spændende, at der var noget gruppearbejde, et eller andet, noget gruppearbejde, hvor man ligesom skal ud og yde rigtig meget, for, altså, som også er sjovt, så man ligesom bliver underholdt i timen, men også lærer på samme tid.